prøv at starte med at fortælle, hvad det er for et værk, vi sidder i. Ja, så kigger vi på hinanden. Jeg vil starte med at fortælle, hvad det hedder. An Inland Voyage, som jeg har lavet her specielt til Køge skitsesamling. Og det her indgangsrum, som vi jo faldt pladask for med det samme, da vi var nede for at skulle ligesom studere, hvad skal man sige, lokaliteterne, så måtte vi gerne vælge lidt hvilket rum. Og så var vi helt vilde med det her ottekantede, mærkelige indgangsrum, som fører videre til resten af museet. Og det vi så ligesom, det vi har taget udgangspunkt i, det er en færge. Sådan et rum, som måske er sådan transitten der, hvor man står på færgen og er på vej videre til nogle andre rum. Måske skal man ind på restauranten, eller ind og shoppe, eller hvad man nu skal på en færge. Og så står man i det her sådan transitagtige limborum og prøver at finde ud af, hvor man skal gå hen. Er måske også lidt forvirret over, hvad vej man skal gå. Så tog vi jo fat i det og sagde, hvordan kan vi få det længst muligt væk fra Køge skitsesamling. Og det er jo selvfølgelig ved at transformere det fuldstændig om. Vi har malet alt stort set fra loft til gulvet er så belagt med gulvtæppe, så man har en helt anden fornemmelse af, at man kommer ind i et... Det er ligesom, jamen det er bare en anden offentlig institution, end hvad Køge skitsesamling er. Så har vi sat gelænder op, som jo klart er på færger, og malet en dekoration i loftet, som er et kompas. Og så ser de selvfølgelig også ud på færgen, som vi har lavet derinde, som er en mekanisk tromle, der kører rundt, så det skal illudere en anden færge, der sejler tæt forbi dig selv, der så står på den her færge. Så man er på en færge og kigger ud på en anden færge. Vi faktisk helt fra vores første ting, vi lavede sammen, der havde vi sådan et dogme om, at man netop man skulle komme ind og blive en del af installationen. Det er sådan en grundlæggende forskel, som altså fra objektet, man kigger på med en vis afstand, og maleriet, man kigger på væggen, og hvor der opstår et eller andet rum, at her er man en del af rummet, og man bliver på en måde også aktører i denne her. Altså man kan godt kalde det en form for scenografi, uden skuespillere, og uden et storyboard eller et manuskript. Men hvor det ligesom er dem, der træder ind, der bliver medspillere i universet. Lige til sidst, hvor jeg gik rundt med min lille lommekamera, og så fik jeg et fantastisk billede af Randi, der ligesom går og støvsuger det her gulvtæppe. Og det var ligesom igen også sådan det her univers, der ligesom tager om sig, og hvordan man pludselig er ansat i sin egen installation, ikke? Og går og ligesom er det hele ordentligt, og nu skal det støvsuges som en eller anden medarbejder på en færge. Det var ret herligt.